Okay, Leverkovicerne, alle sammen tage jeres hænder op. Godt. Ej, det kom med mig. Kom i tæver ham! Du må godt få stiv pik herinde. Ja, det har jeg allerede, så det behøver du slet ikke sige. Jeg er en lille glad krop. Jeg kender bare ikke sangen. Syng for helvede, mand! Jeg er en lille glad cowboy. Ude på præriens nat. Med min hest og en lasso. Kæft, det er ikke dårligt til mig. Ja, stop det. Så ser jeg en eller anden nivårig dreng, der så godt. Hvad fuck er det for noget, mand? Jeg giver den der en 5,5. Så hvis I hopper ned herfra, så... Det er din bror. Hvor skal der vel op i åbning? Lad mig lukke mig, mamma. Abdul. Abdul. Hvor gerne fuck, betjent? Jeg kan komme ud med jer, gutter. Kom ud med jer. Fuck eller hvad? Fuck. Kom ud med jer. Kom ud med jer, gutter. Jeg vil gerne fuck ham her. Hvad så? Fuck eller hvad? Har du noget eller hvad? Skal der bokse eller hvad? Fint, jeg skal bruge en der går. Hvad, sådan en klipkort der er det helt umuligt, eller hvad? Er det det, eller hvad? Det tror jeg ikke. Ja, jeg tror det. Hvad skulle du få lige en klip op? Nå. Vi har en efterlysning på Abdulani Leverkovic. Fuck! Hvad fanden er dejligt store? Det er da ikke sat nogen lov, altså. Tag den tråden, dit fucking... mand. Så tag den. Sut den op og slap din lille luder. Tag din opført over. Tag fat i hestehalerne, bare klem den ned. Der er lige blowjob her. Ej, I må satme styre jer. Tag lige fat i dit hår der. Den er klar. Du skal lige huske, du skal lige... Shit, man. Kald mig for en tegning mere, så får du paragraf Fucking 121 straffeloven. Jeg forstår. Slut mig i røven. Skrid med dig. Op ad væggen. Ja, du går op ad væggen, din fisse. Sig det der en gang. Skal jeg fucking skamme dig, der står du der. Det er lige 3, mand. Super duper. 1547 blev sigtet for paragraf. Hvad sker der her, mand? Jalle! Mand. Det gør I vist. Smask, mand. Ødelæg din jallers! Hvad for noget nej, mand? Hvad? Nu skal jeg sige ja i stedet for. Du skal sige fucking nej, så du mener det. Fordi det gjorde jeg ikke. Så nej. Ej! Hvad er der nu, mand? Ej, mand, du er helt væk. Jeg knipper dig, din mor, din fucking søster, din bedstemor, alle kvinder i din familie, mand. Du skal udryddes. Ja, du skal, mand. Du er helt væk, mand. Du er ude for pædagogisk rækkevidde, mand. Det er bankrøveri. Det kan jeg da godt se, det er sgu da derfor, jeg kører udenom det, mand. Det er sgu da derfor, jeg kører udenom det, mand. Hvorfor kører du den her vej? Shit, mand. Var han en lille mus, der lige vendte? Nå, jeg skal lige bruge begge hænder til at banke din mor. Hold jo hånd om ham. Mener du det? Ja. Jeg skal have fat i Tony. Ahmed fik 50. Nej, du har en god røv i de der bukser der. Der har du alligevel. Hold nu kæft. Så er jeg god ud nu. Jeg går. Nej.
Jo, mand. Hey, Basse. Ikke tving mig til at skyde dig. Hvad laver I? Så bliver jeg sgu. Skud til Samir, skud til Mesut, skud til alle shabaksene. Shabaks. Hallo! Klar! Hallo, Akbar! Hvad fanden ved han om det, mand? Jeg siger sgu bare, jeg... Blot out, mand. Men jeg fucking elsker dig, din svans, mand. Fordi vi er criminelle, det gør os ikke til nogle dårlige mennesker, jo. Altså...